den eneste gang, jeg har haft en ikke så behagelig oplevelse med svampe, var faktisk, hvor jeg var til en fest med masser af mennesker inde i byen, og der var også alkohol og hvad ved jeg, rodet ind i det. Og der lige pludselig, der måtte jeg altså ud og have lidt frisk luft, hvor det blev meget stærkt. Jeg fik hallucinationer af ting skiftede farve. Så kunne jeg ikke se noget, alt var sort. Og ja, men det var ligesom min egen panik, der udløste det der, fordi lige så snart jeg satte mig ned og tog et par dybe indåndinger, så var jeg tilbage igen. Så det er noget, jeg vil sige, tages under kontrolleret forhold. Har man det ikke så godt i hovedet, har man for mange spøgelser eller ting, man slås med, så vil jeg ikke anbefale svampe overhovedet. Man skal føle sig ovenpå positivt, og så kan netop holde det ud med typen, så kan det være smukt. Det er jo selvfølgelig interessante stoffer, der taler om her. Kulturelt set også er det uhyre interessante stoffer, som er brugt i Mexico og så videre i årtusinder, men som jo ikke rigtig har nogen plads i vores vesteuropæiske kultur. Så man må ikke glemme, at det virkelige problem, vi har her, det er jo de afhængighedsskabende stoffer, og der hører psilocybin-svampen jo ikke med i. At vores egentlige alvorlige misbrugsproblemer her i Vesteuropa, det er jo de afhængighedsskabende stoffer. Det er jo heroin først og fremmest, og morfin, men også i de senere år jo benzodiazepiner, altså rohypnol og flunipam. Det store misbrug af disse nervepiller. Det er det egentlige misbrugsproblem, for slet ikke at tale om alkohol. Så det er jo en niche, disse ting her, hvor interessante de er. Og min erfaring er, at de henvender sig til vidt forskellige brugergrupper. At vi har en meget tung misbrugsgruppe, som har store psykiske og sociale problemer. Og så en helt anden gruppe, som er mere eksperimenterende og søger helt andre mål. Nej, umiddelbart vil jeg sige, at det har været en pissefed oplevelse. Men og inden jeg prøvede det, så havde jeg nogle bange anelser om, at måske jeg ikke kan styre det, men jeg tror ikke rigtig på, at der er noget at være bange for, hvis man er sådan rimelig i balance med sig selv, og man har behagelige mennesker omkring sig. Hvis man skal de rigtige. Den ved jeg, hvordan det ser ud.